heroppe, du vil have den. Ikke sådan her eller her eller... Det skal jeg senere. Men... Ja, okay. Gør det hurtigt, så er det sjovere. Gør det Det næste. gør jeg også. Hvis man gør det langsomt, så gør det. Det skal ikke være langsomt, så det er fandme sygt. Nu prøver jeg lige. Du får selv lige lov til at bedømme. Tror du, det er fint, det her? Er det okay? Hvis jeg sætter den sådan... Jeg kan ikke flytte min finger. Sådan lige her. Ja. Okay. Hvor er jeg glad for, at jeg ikke kan mærke det. Du siger bare til, hvis du fortryder, ikke? Okay, træk bare ind. Og når jeg har fået den, så puster du ud, okay? Ikke så meget. Okay. Er du klar? Træk igen. Er den igen? Ja. Fuck, det gjorde noget. Du skal jo... for helvede, Kim. Det er fordi, hvis nu, at du trækker vejret ind over flyet. Nej, det vil jeg ikke. Det er fordi, hvis nu,